Blev du våd? Vi er der på land. Helvede. Shit! Jamen, jeg skal derover. Kan man komme over hernede? Kæft, jeg er våd, mand. Nu skal du skynde dig over, nu ryger den sgu. Ja, for helvede. Hold kæft, mand. Det er motoren. Ej. Bare ikke den springer. Tag strømmen fra. Ja, det skal jeg også. Sådan. Nej, for fanden. Det gik jo godt nok. Nej, det ved jeg så ikke. Hold nu kæft. Nej, den Hvis skulle du jeg ikke sender den have. der. Hold da. Slap det af, mand. Hvad fanden kan det lige? Det stod jo nede i vandet. Hvis jeg havde været hurtigere derovre, nej, så havde jeg nok ikke reddet den der alligevel. Ild i pipen. Men der er ikke... Det ser meget autentisk ud med røg ud fra motoren. Jo. Ja. Sådan skal det jo se ud, når de flyver. Kæft, jeg er våd. Blev du våd? Min tær, de er også godt halvkølige.